det er jo ikke sådan, at jeg fornemmer, at det er sådan en turistattraktion på den måde. Det fornemmer jeg ikke, at folk tager lige til præcis til Kerteminde for at se det. Sådan fornemmer jeg det ikke. Altså, der tror jeg hellere, at folk vil ind til uden at se et eller andet. Vi kan da se, om sommeren, der er der rigtig mange, der kommer med armbånden på. Vi får helt klart noget ud af det. Jeg synes ikke, at for det første, jeg synes, det er dyrt at komme ind dernede, og så så sker der er ikke noget nyt. Altså det, som jeg hører folk sige, jeg kommer der ikke, fordi der er ikke noget nyt. Det er der rigtig mange, der siger. Og der skal jo være noget nyt inden for attraktionsverdenen, for at man betaler billet for en hel familie. Det er der mange lokale. Omvendt er der jo mange, der kommer udefra og siger, at det var en fantastisk oplevelse, så dem skal vi jo også have til at gå ud og fortælle andre på deres arbejdspladser og nabolag, der hvor de bor på Sjælland og Jylland, tager der lige derover til Kerteminde. Så det er sådan dobbelt, men det er jo, hvad jeg hører sådan inde i bestyrelsen. Men når jeg går ud på gaden, så er der desværre en del borgere, der siger, jeg kommer der ikke. Vi skal også have borgerne til at komme derind og føle, at det er sagshusen spændende. Men det kræver, at vi får nogle penge udefra, for det er jo dyrt at lave nye oplevelser på Fjord Bælt, for ellers har vi jo gjort det for længe siden. Så vi skal have en finansieringsstrategi til, hvordan når vi derhen. Altså det er da klart, at det er et plus for kommunen, og dermed også for byen at have det. Det er jo også lidt af en turistmagnet, må man nok sige. Det er nok et af de steder, man skal se, når man kommer her til byen. Udover skulpturen, der forestiller Amanda, ikke? Så det kan jeg kun være tilfreds med, at vi har den. Hvad det ingen gør? Det er turister jo. Lad det bare, så der kan komme lidt. Det synes jeg godt nok, der skal være lidt tiltrækkende. Ja, det er måske meget godt, for der kommer der mange turister, der kan se, der er mange der mere om sommeren. Så det tror jeg, det er meget godt. Altså for turisternes skyld synes jeg, det er fint nok, hvis de kan lære noget af det. Men det tror jeg ikke, de gør. Ikke rigtigt. Det tror jeg ikke. Altså, det tror jeg bare ikke. Jeg synes, det er mange penge. Jeg har været derinde med børnene, og synes, det er et hyggeligt sted. Gode turistattraktioner, det er det, vi skal leve af her i byen. Det er klart, men der er putt jo mange penge i det. Og så mange besøgende er der jo nok heller ikke i løbet af et år, desværre. Det er helt sikkert. Det er da et trækplaster på en eller anden måde. Helt sikkert, ja. Jamen, det handler jo også lidt om, at når man har været dernede nogle gange, ikke, også, og man bor i byen, så bliver man jo ikke ved. Så kommer der nogle børnebørn på et tidspunkt, så slaver man dem med dernede, ikke? Altså, ja. Jeg synes, I gør mange ting dernede, og jeg synes, det er fint, og jeg ved, at turisterne synes, det er fint, og sådan noget, så det... Jeg tror, det er 3 år siden, jeg har været der sidst. Men nu har vi små børn, så det var planen, vi skulle have været dernede i år, men vi har ikke lige nået det. Det tiltrækker jo mange, jeg ser, hvordan de kommer sejlende nogle gange fra steder, for de skal ind og kigge jo. Så det har den. Det er den, altså. Vi gør det jo selv, siden vi kommer helt ud fra Fyns Hoved, så når vi skal ind og kigge om sommeren, ikke? Altså. Den har en god betydning. Jamen, jeg synes, det er et okay center. Det synes jeg, altså. Jeg synes personligt, det er fint, og der er lidt at se på, men igen, det er nok også lidt med alder. Altså, aldersbetinget, tænker jeg, altså. Der er nok ikke lidt for teenagebørn dernede. Altså, der er det jo ikke helt så lille, men altså, jeg vil sige fra 4 år så op til 10, vi skyder på, det er nok det, at alderen er bedst. Jeg kommer ikke så tit mere, for nu har jeg store børnebørn. Den yngste er 14, så det er jo ikke så spændende. Det er jævnligt. Jeg synes, det har sådan en rigtig god positiv udvikling. Altså, at de hele tiden finder på noget og fornyer sig. Ja. Og så er jeg jo en søn, som har haft meget glæde af det, også via skolen og sådan nogle arrangementer. Og så vil jeg sige, at inden for det sidste år har jeg faktisk ikke været dernede, fordi vi har været der så mange gange, men vi gik forbi forleden og tænkte, nu er det snart tur igen, ikke? Altså. Ja, det er et godt sted jo. Og ikke det, men det er jeg for mund på. Det må spørge om. Nej, du skal ikke blive så nært. Du skal bare sige, har du været der mange vi har været derovre med skolen. Hvor mange gange har du været der? 5 gange. Synes du, det var fedt? Ja. Hvordan sådan? Hvad var godt? Jeg skal se på det. Altså, det kan godt gøre det lidt bedre med nogle flere fisk og dyr og sådan noget. Ja. Men altså, ellers så synes jeg, det er fint nok. Var der noget, der var specielt godt? Ja, de der marsvin der. Ja. Det er fint nok. Jeg har ikke været der, siden jeg gik i skole, så nej, det har jeg ikke. Jeg har været derovre med børnene, og jeg synes, det er fint derovre. Der er mange forskellige ting, de kan prøve at røre. Og jeg synes, det er lærerigt for dem. De lige skal lære det, når vi er for en havneby. Så jeg synes, det er fint.
at de kan komme og opleve nogle ting, og de gør det for dagplejerne også, de kan komme derover, og så de helt små også kommer derover, og skolebørn. Det er vældig godt, og det er også interessant at komme derover, men ikke at blive ved at komme derover. Det synes jeg ikke. Nu bor I her i Kerteminde, jeg har været derovre nogle gange, og jeg synes at det er interessant, det synes jeg. Men når børn de bliver for store, så gider de altså ikke mere, når de har set det. Nogle af tingene, de virker ikke, som de skulle have virket. Nå ja, det er rigtigt. Opgaver, man kunne stå og lege med. Noget, der fortæller noget om de forskellige dyr og sådan noget. Helt sikkert et sted, jeg ville, hvis jeg en dag skal have børn eller sådan noget, så fordi at jeg har været der jeg var meget lille og sådan op efter. Det er jo, at han kan stå og rode ved krabberne og løfte fiskene op. Han får ikke mere ud af det. Det der med at gå rundt og kigge, det har man gjort én gang, så gider han ikke det mere. Jeg har været der én gang, selvom jeg bor i byen. Og jeg synes, det er fint, at vi har nogle attraktioner her. Så jeg synes, det er okay, den er der. Jeg tænker også, det er altså om fisk og om naturen. Og det tænker jeg, det er godt for børn at lære noget om det. Ja, vi har været 2 gange i år. Ja. Altså nu har jeg også været i Kattegat-centeret jo, ikke også? Der er jo meget, meget mere at kigge på end der. Men nu har jeg altså ikke været i Fjordbælt i nogle år, fordi jeg synes, at det blev lidt for kedeligt. Selvom at vi betalte til det og fik de der årskort og det der, så kom de der ikke alligevel jo. Men det gør man jo nok mange gange ikke, når man bor i byen, vel? Altså. Flere spændende fisk, og det der med at stå og røre ved krabber og sådan noget, det synes jeg ikke er det. Det synes børn måske er spændende, ikke også? Man skal også tænke lidt på de voksne, synes jeg. Jeg er så heldig, nu kender jeg et par stykker, der arbejder dernede. Ja. Og en af mine kammerats far er der meget dernede. Ja. Og jeg synes, det er fint. Altså, jeg vil godt have, at de kommer lidt mere med noget mere, ikke? Men sådan vil vi jo altid have, jo. Men ellers så synes jeg, det er udmærket Bæltercenter. Jeg har været inde flere gange selv også, så jeg er med til at lave lidt af det og sådan noget, så. Ja. Og jeg synes, det er et fint sted. Sejligt sted. Ja. Det de har haft gang i her i efterårsferien med de peger, de har skåret op og så videre, det har været fantastisk. Jeg har været dernede med børnene. Så jeg synes godt om det. Jamen, jeg synes, at det er et hyggeligt sted at være. At komme ned med sine børn og børnebørn. Det har vi da brugt meget. Jeg synes, at det er godt nok, det er det. Jeg har ikke tænkt dybere over, om det skulle være eller ikke være her. Jeg synes, det er fint, det er her. Den er flot. Det er altså. Nu er det over siden jeg har været dernede, men på et tidligt tidspunkt, så var det da sådan, man sagde, at jeg havde været der en gang, så var der ikke så meget andet at se. Men det er længe siden, jeg har været der.